Vi synes, at vi skal spare på fængslerne, fordi at dem i fængslerne har det alt for godt i forhold til den situation, de selv har bragt sig i. Mindre SU til studerende, som bor hjemme, eller helt fjerne SU'en, da de hverken har brug for den til at få tag over hovedet eller få noget mad. Okay, vi synes, at hvis man absolut skulle spare et sted i kommunen, så vil det helt klart være sådan noget som kunst, da det helt klart er mindst nødvendigt for et samfund. Vi synes, at skadedyrsbekæmpelse og storskrald skal være en selvbetaling, fordi det er jo vores eget problemer. Det er ikke noget, staten skal tænke på.